tak for jeres udholdenhed, og fordi I hørte på mig i aften. Tak skal I have. Jeg vil gerne have det her efterforsket som forbrydelse. Altså, jeg vil sige det sådan, at nu er der sikkert nogle af jer, der spørger med, hvem gjorde det her, så siger jeg, at så mit svar er, ved jeg ikke. Men jeg ved, hvem der ikke gjorde det. Nu er der nogen, der har slået for min mikrofon. Jeg ved, hvem der ikke gjorde det. Kommer der ikke. Altså, jeg ved ikke, hvem, men jeg ved, hvem der ikke gjorde det. Og, hvis, og den officielle forklaring er i modstrid med de elementære. Ja, flere spørgsmål, ja. Hvordan adskiller de forskellige foredrag sig fra hinanden, så man ved, om kommer der noget nyt, eller? Nej, det her foredrag er et meget standard foredrag. Så hvis I nu har I hørt det, men det kunne være, at I synes, at måske nogle af jeres venner trænger til at høre det. Og så skal man sende sin indbydelse videre. Men ja, selvfølgelig varierer jeg, hvis jeg skal holde det på en bestemt måde, for har jeg gjort. Hvis politiet, de kan jo godt se, at ligesom er mig som et retningsmæssigt bevis, at det var meget sådan. Ja. Kan du fjernstyre og flytte? Hvad har du? Kan du fjernstyre og flytte? Absolut. Ja, ja. Og den teknologi var allerede på plads i 2001. Du siger, du ved, at der ikke er gjort det. Ja. Dem, som er blevet beskyttet, har gjort det. Ja, det var ikke en samarbejde. Det kan jeg godt sige. Jeg siger det igen. Det var ikke Osama bin Laden. Der foreligger ikke nogen dokumentation for, at de her 19 muslimer gik ombord af de fly. De stod i passagerlisterne. Der var ikke nogen boardingpass. Der er ikke nogen bilooptagelser. De kunne bevæge sig. De har ikke været igennem security. Der er ikke nogen ground hostess, som har ombord på flyene. 7 af dem var i lige den dag. Hvad mener om Pentagon? Hvad jeg mener om Pentagon? Jeg synes, at det er ret fantastisk, at verdens bedst bevogtede bygning kunne blive angrebet efter, at folk havde fløjet rundt i det amerikanske luftrum i halvanden time. Sig mig inden, at amerikanerne slog Osama bin Laden ihjel, har han da ikke på noget tidspunkt frasagt sig ansvar for det, eller har han ikke påtaget sig det? Okay. Altså, det tager 1-3 minutter, historien om Osama bin Laden. Han var indlagt på det amerikanske militærhospital i Dubai i juni 2001 for nyresvigt. Det er der ikke en uhemmelighed. Og han fik besøg af flere højstående saudiarabiske efterretningsvæsen og lederen af det lokale CIA-kontor, som hed Larry Mitchell. Og han fløj hjem dagen efter. Da Osama bin Laden forlod det amerikanske militærhospital, der bestilte han 2 transportable dialyseapparater, og fra det øjeblik, der var hans liv afhængig af regelmæssig dialyse. Hvis nogen af jer kender en nyrepatient, så ved I, at det er ikke nogen spøj. Og man er i hvert fald afhængig af sterile omgivelser, uddannet personale, rent vand og adgang til laboratoriet, fordi man tager prøver undervejs. Så det var hans liv efter den dag. I løbet af september gav han i alt 4 lejligheder udtalte han sig om terrorangrebet. Mest klart i et interview den 29. september i det pakistanske dagblad Umat, hvor han klokkeklart tager afstand fra det. Jeg har ikke noget med at gøre. En rettroende muslim må ikke slå kvinder og børn ihjel sådan med vilje. Noget andet er, hvad der sker uheld, men det må man ikke.
Det er hvad der foreligger. Det sidste interview, hvad det er, blev sandsynligvis optaget den 9. november 2001. Det blev først sendt den 29. december. Men den person, som man ser der, CNN havde en læge i studiet, der hed Haji Gupta, som udtalte sig om hans helbredstilstand og sagde, at det er en typisk nyrepatient. Han lignede døden fra Lübeck, og hans venstre side var fuldstændig immobiliseret. Han var venstrehånden på samme måde, og han gestikulerede kun med højre hånd. Ved den lejlighed tager han faktisk ikke afstand fra det, og han tager heller ikke ansvar for det. Han siger, at det er Guds straf. Og det er efter min mening og mange andres sidste gang, man så på samme måde. Den 14. december forelægger der en øjenvidneberetning om fra en fremtrædende talibanleder om hans begravelse. Og på de kanter skal man jo have folk hurtigt i jorden. Så derfor er det rimeligt, at mange ting tyder på, at han døde den 12. eller den 13. december 2000. There's a lot of misinformation floating around about the operation that killed Osama bin Laden yesterday, so we will set the record straight this evening. Det du handler om, det du begynder at snakke om nu, det er de firmaer, som var ansvarlige for sikkerhed i World Trade Center. Det er rigtig Securecom var central, og der er kraftige forretningsmæssige forbindelser til både George Bushes lillebror, som hedder Marvin Bush, og hans fætter, som hedder World Trade Center. Hvem skal vi tage? Jeg er nede bagved, når vi tager det. Jamen, det var, altså, jeg tænker bare lidt på, at der skal jo sindssygt meget sådan noget termit i den i alle de bygninger, der er nærmest termit. Ja. Så den her termit, der har gjort, at det er simpelthen altså præcisionsagtigt fældet, eller har der været almindelige dynamitter og nogle andre ting? Ja, sprængstoffer. Ja. Altså for at få den der præcision, så er det nødt til at bruge sprængstoffer. Sprængstoffer kan godt være teknologisk, det ved ikke noget om. Altså der er muligheder på lærer teknologi, man laver sprængstoffer nu om gade. Det der hedder composite materials, som er en nanoteknologisk metode. Men det er super hemmelig forskning, så det ved vi faktisk ikke. Men at der er blevet brugt sprængstoffer, er der ikke tvivl om. Men som jeg siger, så svækker man strukturen inden. Altså, det der hedder sikkerhedsfaktoren i tårnet var 10, det vil sige, bygningen var 10 gange stærkere, end der skulle til for at holde det oppe. Så det er sådan, som jeg ser scenariet, det er, at man svækker strukturen. Så det synes sandsynligvis, men jeg vil tage mit, indtil den kun lige akkurat står. Og så til sidst, i hvert fald bygningen 7, til sidst, så kommer de der sprængstoffer ind, som skal klippe de tilbageværende bærende elementer meget helt præcist, for at få det der fuldstændig lodrette fald og det frie fald. Husk stadigvæk, der er ikke et hak at gøre ved den observation. Når den 47. etage falder, så er der ikke noget, der støtter den nedenom, og den falder fuldstændig symmetrisk. Det vil sige, at de bærende elementer skal være væk sådan. Og det kan kun gøre det. Ja, det er et politisk spørgsmål, det vil jeg altså gode at sige. Altså, hvor hælder du hen? Hvad var ham? Hvor hælder du hen af? Hvor? Du hælder hen af, hvilket altså fejler du i en bestemt retning om? Hvor ja, hvis du ikke ligesom kan se, hvad der er sket med verden siden da, så synes jeg, ja, nu må det være dig. Ja. Og nu tager jeg til Toronto på mandag, og jeg kom hjem fra Kina i 4 dage siden. Det kunne være, men jeg kan fortælle, at pressen i Kina er fuldstændig
lige så lukket som rejsen i Danmark. Der var sgu, det var godt bank på døren, men det blev ikke lukket op. Er det ikke svært? Jo. Skal vi til dig? Ja. Det er lidt mandag her. Ja. Helt anden fik jeg tilsendt en link om, at der i fjernsynet havde lavet noget om myter og facts om 11. september. Og så tænkte jeg, fedt nok, det kunne jeg se. Og så var der en fyr, Ole Rasbo, som fortalte på en meget, jeg blev næsten i chok over den måde, han fortalte om Pentagon og bygning 7. Og han sagde noget med, at piloten var ret dårlig, så han vuggede lidt med vingerne, så faldt de af. Og derfor var hovedet så vildt. Og så tænkte jeg bare, at jeg har vist ikke hørt noget om, at man har fundet de vinger. Nej, det er det faktisk. Altså det handler om Pentagon og Ole Rasbo, som optager i dag. Jeg kan fortælle Tommy Hansen, som på vores, som skulle repræsentere den anden side i det interview. Han fik besked, han bor oppe i Farsø. Han fik besked om at køre til studiet i Holstebro. Og der fik han tre spørgsmål, og så fik han besked på, at han skulle svare på dem, og fik 10 sekunder væk. Og det var ligesom det, der repræsenterer vores side i det interview. Ja. Oplever du nogen, som prøver at få det til at klokke? Ja, ja. Og obstruere det, og nej, ikke holde op. Nej, ikke på den måde. Men det er tungt. Men det er først og fremmest tungt, fordi jeg synes, at den danske presse ikke varetager deres forpligtelse til at underrette befolkningen om de vigtige ting. Men jeg mener sammenstyrkning af bygning 7. Det er det mest utrolige, fantastiske kollaps af noget, som helst bygningsværk i moderne arkitektur til sporet. Der er ingen, der har set, at de viser lidt fjernsyn til tør. Er det rigtigt, at man har målt seismiske målinger på de der squids og de der dissonationer? Ja, det seismiske spor er interessant også, og det kunne jo, men vi kan jo ikke nå det hele. Men for eksempel det der med det seismiske spor fra bygning 7 er 18 sekunder langt. Apropos, der er blevet snakket om eksplosioner og alt muligt, men det tager altså kun lidt over 6 sekunder for bygningen at komme hele vejen ned. Og det ser jeg som tegn på, at der jo foregår ting og sager i bygningen, inden den begynder at kollapse. Altså det er gradvist, at først så svækker man strukturen, og så derefter kommer den først til sidst. Historien til seismiske spor, som blev målt i noget, der hedder Palisades, Columbia University har en seismisk station, som ligger 60 km derfra, har de første seismiske signaler, der blev offentliggjort derfra, viser i og for sig,